Ja, tak skal I have for at jeg er her i dag. Forstået på den måde, at jeg vil gerne tage tråden op efter vores borgmester Anders Gerner Frost, nemlig at vi i dag hylder frivilligheden. Jeg synes jo ikke, vi kan sige det på bedre måde, end vi har gjort i teksten på den her sang, nemlig lad os lege i livstræets krone. De ord, de rummer simpelthen så meget energi. Og det er måske lige præcis det, vi gør, når vi laver frivilligt arbejde. Så leger vi i livstræets krone, og det er der, vi kommer til at føle, at livet er stort. Så på den måde, der passer den her sang fantastisk til det, vi taler om i dag. Jeg har fået æren af at skulle uddele årets kulturpris, og det er for mig virkelig en ære. I det hele taget arbejde med kultur, erhverv og oplevelsesøkonomi er jo for mig noget af det allermest spændende inden for det kommunale arbejde. Det er jo der, vi som kommune for alvor har mulighed for at gøre en forskel. Hvad jeg håber, at det nye budget jo for alvor også viser, at vi kommer til at gøre yderligere fremover. Det jeg i virkeligheden synes burde være overskriften i dag, det er fællesskaber. For det er jo lige præcis fællesskaberne, som jeg tror, det er det, der driver, at man går ind i frivillighed. Det er fordi, man bliver en del af et fællesskab. Et lille fællesskab, et stort fællesskab, lidt afhængig af, hvor det nu er, man bidrager. Men man føler, man er med til at flytte noget. Og jeg tror næsten ikke, at de her ting er tydeligere, kan siges eller opleves tydeligere, end de gør i øjeblikket, fordi vi nu forhåbentlig er ved at komme igennem coronaen. Og den har jo vist os med al ønskelig tydelighed, hvad det gør ved os, når de ting bliver taget fra os. Jeg tror, det kom bag på de fleste, hvor fattige vi kommer til at føle os, når de muligheder pludselig ikke er der. Når der pludselig ikke er noget til at køre til om aftenen, selvom vi nogle gange synes, at vi har alt for travlt og sådan noget. Da der pludselig ikke var noget at køre til, og vi var derhjemme. Og de der første dage, hvor vi fik pustet ud, så begyndte der at komme den der fornemmelse af, at der manglede noget. Og det er bare vokset, det hul, der opstod. Og det tror jeg på en eller anden måde er en øjenåbner for, hvor vigtigt det er for os, at der er fællesskaber og der er kultur. De kulturelle tilbud blev også taget fra os. Og på en eller anden måde, så fik vi en meget klar fornemmelse af, hvor fattige vi bliver, når ikke de tilbud er der. Og det er jo ingen hemmelighed, at en kommune har ikke råd til at levere alle kulturtilbud, med mindre at der er en skov og et hav af frivillige, som er med til at få tingene til at ske. Og derfor så er det så vigtigt at markere sådan en dag som i dag. Så også fra min side, tusind tak til jer alle sammen. Så nu skal vi til det, som det her handler om for mig i dag, nemlig at uddele kulturprisen. Og for at få kulturprisen, så skal man leve op til, at man er enten en person eller personer, en forening eller en gruppe, som i det forløbende år har været med til at udvikle og præge og tage initiativer til, at der kommer et rigere kulturliv, og som har betydning for både borgere, erhverv og turisme. Nu kommer det spændende så, fordi der er fem indstillinger. Der er fem indstillede, fem kandidater, fem nomineret, kald det hvad I vil. Den ene, det er Michelle Runge Christiansen. Jeg synes, I skulle give en hånd. Fordi selvom man ikke får kulturprisen, så det at blive nomineret, det gør altså, at der har været fokus på ens indsats, og at man er blevet lagt mærke til. Så er det Christian Friis og Inge Læbo. Så er det Arne Hansen. Som I kunne høre, da jeg læste op i starten, behøver det her ikke være møntet på enkeltpersoner. Det kan også være møntet på grupper. Og derfor så er en af de indstillede er også gruppen af alle de frivillige i fonden Kulturhavn Gilleleje og Gilleleje Venner. Og så er det sørme også Christian Friis. Denne gang alene. Så kan jeg jo godt sige, at nu nærmer det sig, nu bliver det spændende, fordi at modtagerne af dette års kulturpris, eller modtagerne, det vil jeg ikke afsløre endnu, har formået at sætte Gribskov Kommune
og særdeleshed én by på verdenskortet. Vedkommende har været en del af teten i den her pågældende by og forandret den fra en måske lidt hendøende, sovende badeby til et måske næsten indsted for fastboende københavner og turister i dag. Vedkommende har været med i mange år, gjort et kæmpe frivilligt stykke arbejde og udvikling af kulturlivet, og som netop opfylder de forudsætninger, som det kræver for at få kulturprisen. Det er derfor en kæmpe ære at give kulturprisen til Christian Friis og Inge Lebo. De fleste, der er til stede her, ved jo godt, at alle kriterier er til fulde opfyldt, når prisen går til jer. Men jeg vil alligevel ikke undlade at nævne, at det handler jo rigtig meget om Tisvilde og Tibirke. Det handler rigtig meget om malerne. Det handler rigtig meget om malerne. Det handler rigtig meget om aftenvandringerne, fortællingerne omkring den historie, som vores Tisvilde-malere og Vejby Tibirke-selskabet blandt andet. Men det er jo ikke kun det. Det er jo mange andre ting, som I har bidraget til at være med til at sætte en lidt hensovende by. Det skal jeg helst sige, det er det ikke mere. Men det har det været. Der har I været med til at få sat den på landkortet. Og I er jo stadig aktive. I er stadig på, og I har stadig meninger og holdninger. I ytrer jer. Det gør du i hvert fald også, Christian, i pressen, holdninger til forskellige ting. Og hvor er det rart, at vi som politikere indimellem har nogen, der vejleder os, bider lidt af os, være med til at vise, at vi er altså en kommune med borgere, der har holdninger og lyst til at påvirke udviklingen. Så tusind tak til jer begge to for jeres indsats, og vi håber, I bliver ved mange år endnu. Tillykke med det. Jeg skal huske at sige, at det er jo altså ikke kun ord og blomster, det er faktisk en check på 5.000 kroner for indsatsen. Så er min del færdig, og der venter jeg et rigtig spændende eftermiddagsprogram, så tak fordi I hørte på det her. Tak.